Hej hej, jeg er Ben Ron, og jeg lagde mærke til, efter at PewDiePie havde lavet sin, du ved, skal vi lige prøve at spille Happy Wheels video? Og så begyndte mine gamle Happy Wheels videoer at få flere visninger. Så derfor tænkte jeg, vi skal da spille noget Happy Wheels. Så det første gør, det er, at vi kigger her. Vi har også søgt efter Ben Ron. Så tager vi den nyeste ballade her. Jeg kan se, den nyeste ballade, det var i 2017. Så det har været noget tid siden. Hej Benny, jeg håber serien ikke dør. Du bliver yndlings-youtuber. PS, skud til en af dine fans, der er Karls Verden på YouTube. Skud til Karls, ikke? Lad os se, hvad I har lavet. Oh, wow. Far og Hermin kan ikke komme op her. Oh, ja. Kan vi trykke på R for at reload, ikke det? Jo. Hvorfor fanden hopper du af nu? Det bad jeg da ikke om. Prøv at trykke R for at restart, ikke? Hvorfor står der R for restart, hvis det ikke virker? Åh, den klarer vi uden arm. Jamen, enkelt arm, der klarer vi den. Ej, det gider ikke det der, det... Kom så mine små nisser. Kom nu op derfra. Fremad. Hvorfor er den så svær, den her? Hvad er det, jeg har gang i at lave orden, eller hvad? Hvad for en karakter skal man spille den her med, altså? Er det ham i kørestolen? Åh, så bliver du kraftedet med drenge. Åh. Er jeg bare uden i jetpacken? Okay. Den er værd. Ja! Fuck, det er svært. Lad mig trykke på R. Jeg trykker på R på restart. Der sker ikke noget. Don't give a shit. Det er det der. Fuck! Nu. Det var blevet. Ja, ja. Karl. Jeg synes, det var en god bane, du lavede. Jeg kan sgu ikke klare den. Altså, det kan jeg ikke. God map. Lad os tage Danish Turtle her. Det er så næsten nyeste, og det er en Pogo. Så der går jeg ud fra, at jeg skal være hoboen, ikke? Fedt, mand. Mass niveau. Fuck. Det er godt, at... Amen. Okay, okay. Pogo, ikke? Godt. Mads niveau. Mathias niveau. Easy. Mio niveau. Easy. Sebastian niveau. Easy. Benny One niveau. Men det, hvorfor er... Der er noget galt her, ikke? Fordi det burde jo faktisk være det sidste niveau, ikke? Altså det vildeste niveau. Det burde jo være Benny One niveau, ikke? Men så er der som om, der er noget, noget galt, ikke? Fordi så er der Benny One her, og han ligger så bare mellem Sebastian og Turtle. Det synes jeg måske er lidt, det synes jeg måske er lidt mærkeligt, altså, det synes jeg. Woman! Rating 5, ikke? Rate 5. Boom! Genius! Kan vi klare den? Nu skal jeg bladre ned igen her, jeg kan godt mærke det. Det er serious business her nu. Prøv lige en gang til. Det er nu fem her. Ej, det, den tager vi som... Den klarer jeg altså. Jeg klarer den der. Den er klar. Turtle, det var et godt map. Nå ja, jeg kan sgu da bare... Ja, ja. Easy. Easy. Hey. Man skal ikke være noget genius her. Prøv at se ham der. Væk med dig, ikke? Jeg klarer den, ikke? Helt legit. Helt legit. Danielson har faktisk lavet ret mange. Benny One Special, lad os prøve den også. Ja, ja. Prøv at se det her, ikke? Mads niveau, Mathias niveau. I don't give a shit, ikke? Skulle du have pustet en main til? Turtle, du har lavet et map, der er pustet en main til. Hej, det her map har vist ikke noget navn, men håber du vil spille det. PSS skal du have, Benny. Tak skal du have, ikke? Og nu prøver jeg dit map, ja, ikke? Endelig. Efter 3 år. Den her bane er lavet til dig, Benny. Håber, du spiller den. Det gør jeg nu. Det har taget lidt lang tid, ikke? Men nu spiller jeg den. Jeg kan godt med, at Pogo Jump, det er altså bare favoritten her, altså.
Oh, hvorfor kan jeg ikke trykke på R? Lige klar. Nej, nej. Jeg nægter. Nej. Use that butt power. Alle de squats, du har lavet, kom nu. Come to rub your girl, du var klar det. Ja, ja. Åh, bum. Alle de yoga-timer der, de har sat med pæt over, altså. Vi laver den her. Nej. Okay. Jeg skal lige en lægpause, ikke? Okay. Er det for nogle syge moves, jeg laver her, altså? Sådan der! Holy shit, man. Jeg klarer det kraftedet der. Flyv som en fugl. Okay. Sådan her flyver en fugl. What? Tak for spillet. Jeg elsker dig, Penny. Jamen, Også lidt. Tak for det, Kasper. Det var godt, den får lige 5 stjerner der. Åh, man skal jo logge ind. Sexy Gexy. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har spillet dem her. Altså, det er så lang tid, jeg ved det ikke. Holy shit, what? Så hører vi. Nu kan vi altså kæmpe stort Ben One over. Det kan jeg godt se, far. Hej, spiller. Gid det er Benny. /Lasse. Hey, don't use my mortal name. Eller der sidste map, du spillede. Håber, du også spiller denne. Klik på den gule cirkel med næste musmap for at fortsætte. Så kan se på at challenge mode. Hvad er challenge mode? Jeg ved ikke, hvad det er. Drej hurtigt rundt i luften. Okay, hurtigt rundt. Tryk det. Drej rundt i luften for anti-gravity. Hør min klar, den her uden mig. Jeg ved ikke. Okay, vi lader være med at trykke på C. Jeg tror ikke, jeg kan se på den gang. Det gør jeg ikke. Drej rundt i luften. For anti- okay, så vi gør sådan her. Hemming, ikke? Det er også lige meget. Don't need you. Vi laver lige en Michael Jackson her. Nej, det laver man jo ikke mere. Det er for kendt svært mere. Hvad synes du? Ved du, hvad der er cool? Ja. Eller nej, det gør jeg faktisk ikke. Wow! Det aktiverer. What? Hvor kom den fra? Nu prøver at se, om vi kan få Hemming med her. Oh! Whoop. Okay, jeg skal se her. Okay. Deaktiver! Jeg skal deaktivere den! Selvfølgelig, jeg skal deaktivere den. Jeg har deaktiveret den. Og kæft. Så bakker vi lige en gang her, jeg ved. Eller han er ikke ved, altså. Wow, hvad er det her? Jonathan Lauritsen. Billy One. Fuck, det er sygt, det der. Hvad sker der for mine hænder? Altså, jeg har et firm grip, ikke? Altså, begge mine hænder er stadig fast. Ej, fuck, hvor fedt. Guxi og Benji. Og så lige en boner der, ikke? Benjis boner. Og jeg kommer casual kørende der, ikke? Ah, don't give a shit. Langsomt, Benji og morgenhår. Shh. Ej, hvor er det sygt lavet, det her. Hej, Benji. Største fang. Bare ved at gå april snart. Det er lang tid siden. Aprilsnaren. Men det er selvfølgelig en god aprilsnaren, at han er min største fan, ikke? Kæft, mand. Hold kæft, mand. Den fanger jeg først nu, ikke? Det er mig, ikke? Han er min største fan, ikke? Men seriøst, jeg er stor fan af dig, Lasse. Jeg håber, du aldrig stopper med, heller ikke sammen med Gexy. Gexpen, du får med dag til at blive bedre. Shout out til dig, mand. Fuck, hvor er det fedt at se. Hvor er jeg ked af, at jeg stopper med at lave Happy Wheels, altså. Benny Troll. Jeg får lige. Tag et kopner, så. Haha, ja, prøv at se. Du kan ikke troll mig. Vel? Easy. Nej, fuck, man. Jo, jeg kan godt. Okay, jeg kan ikke troll mig. Godt klart. Haha, man. Krælde, man. Det var spændende, det er, man. Pizza man. Kan du klare mit level? Ja, ja. Det bliver sgu da bare. Udenom, ikke? Da-da-da-da-da-da. Hvor fanden blev mappet af? Nå, men hvad, jeg håber, I nyder den episode. Hvis I gjorde, så måske like, og hvis I godt kunne tænke jer at se lidt mere Happy Wheels, så må I også like. Jeg har også en anden lille serie, jeg har kørt, der hedder Gods and Glory. Det minder meget om Happy Wheels, men det er bare i 3D, så det kan man også kigge. Måske lige her en gang, hvis man har lyst til det. Vi ses, ikke? Meget snart. Hej, hej.